Det er også et selvbillede af to mennesker, som dybest set ikke kender hverken sig selv. Vi får lige lidt mere og mere på denne her film. Nå, skal lige lidt mere med. Som Flemming og B.A. siger, skråstreger P. Helt op på 15.000 like, og så vil jeg blive rigtig glad, hvis vi liker den helt op på det juleaften. Ja, det er lukket til lidt i 6, og det var tidligt, du var på arbejde. Og herefter, der har det så altså været vindstødene, som de har været allerhøjst i løbet af natten. Ja. Og det er kun en nat, og derefter er det faldet, og nu er der altså ikke så blæsende mere om end december. Derudover, det der blæser til os, det er varme, hvis vi prøver at lægge 11-12 graders varme. Og som man kan se, det er faktisk hele Europa, som har varme lidt og længere op i Sverige for rigtigt at finde noget, der bare kan minde lidt om vinter. Der også fortæller, at udover at det er varm luft, der kommer, så er der også fugtig luft, der er regn på vej. Formiddagen at dække hele landet. Til at starte med, lige plads til lidt solskin her i den østlige. Op og derefter, så i løbet af formiddagen, så kommer der altså regn til alle temperaturer, der og det er en varm. Jeg gider form, ikke regnvejr. Pæl af med dig regnvejr. Og jeg mener det. Pæl af med dig regnvejr. Sådan lidt koldfront, som løber lidt på langs af sig selv, og det gør den altså også i aftentimerne. Og det er. Men nu er vi jo tæt på jul, og er der noget, man skal klage over, så er det måske været lige netop ligger her, og en front, som skal ind og passere. Nej, I skal ikke klage over juleværet. Det er godt, at det bliver grønt nu, for jeg hader mine. Og hvis vi lige prøver at kigge på vinteren, så ved vestkysten vil der være vindstød og orkanstyrke. Mange andre steder vil man i vindstød og stormstyrke. Så det er så sandelig en jul, som ikke er hvid, men bare blæk. Kagen til at holde julehumøret nede, fordi at den gode julestemning, det kan man altså. Ja, det var. Ja, nu kører det. Altså, jeg synes, der er julet herude. Det er jo meget godt julet, og der står fisken. Fisken er jo en pikvej, det er jo en luksus, vi laver. Sådan er det. Vi laver luksusfiske for lidt, og så laver vi den jo med.